Vi har hentet og installeret Evotech-appen, og det næste, vi skal nu, det er, at vi skal oprette en account. Vi launcher appen, og det første, du bliver mødt af, det er en prompt om vi må bruge din location, og det skal du sige ja til. Og kende din location er vigtigt for mange ting inde i spillet. Herefter så skal vi vælge, hvordan vi gerne vil logge ind, og vi anbefaler, at man enten bruger sin eksisterende Google, Apple eller Facebook-konto, fordi så slipper man for at huske endnu et password. Det eneste, vi får fra Google, Apple og Facebook, det er din e-mailadresse, som vi bruger til at oprette en rigtig account. Alternativt så kan man trykke på See Other Options, hvor du kan angive en eksisterende e-mailadresse og vælge dig et password, hvorefter du trykker på OK-knappen. Det er også her, du kan reset dit password, hvis du senere har glemt det, ved at bare indtaste sin e-mail og derefter trykke på reset-knappen. Skulle man ønske bare at prøve appen en enkelt gang, så kan man også vælge at logge ind som gæst ved at klikke på linket dernede. Jeg vil da lige gå tilbage her og sige, at jeg gerne vil logge ind med Google. Det er launcher sådan en prompt her, hvor jeg kan vælge en Google-konto. Og jeg bliver nu logget ind. I vil opleve undervejs her, når I logger ind første gang, det er, at I skal vælge jer et spillernavn, som er sådan, andre kommer til at se jer inde i spillet. Og det spillernavn, det kan I så ændre senere, og det kan jeg lige vise, når den er lukket færdig. I kan se, jeg er nu inde i spillet her. Min profil hedder Nuke. Jeg kan bare klikke på navnet her, så kan jeg kalde det noget andet, for eksempel Lars. Okay.